Værsgo, kom indenfor. Hej. Lene, Jette. Hej, Brian. Hvor skal vi sidde henne? I skal sidde derovre på de 2 stole, jeg har stillet til jer der. Det kan være, at du vil sidde her, Brian. Jo. Du har jo bedt om det her møde, Brian, som et opfølgningsmøde på vores sidste samtale, når vi skal have snakket om din bolig. Hvordan er det gået siden sidst, Brian, hvor vi talte om din boligsituation? Er der noget nyt? Nej, det er stadigvæk det samme. Altså, der er ingenting, der er kun 2-værelseslejligheder, og det er bare ikke stort nok for mig, for jeg skal have plads til min scooter. Så... Ja, men din scooter behøver ikke nødvendigvis at være inde i lejligheden. Kan du finde en lejlighed, hvor men det skal være et skur. Altså, det hvor jeg kan lave noget og sådan noget, og det er der ikke lige her for tiden. Det er så du svært. forestiller dig med et rækkehus, eller... Gerne et hus jo, som jeg altid har bedt om. Det har vi jo snakket om, Brian, at det kan kommunen ikke hjælpe med. Nej, det synes jeg også, at jamen, jeg kan stadig ikke forstå det. Altså, det er virkelig, altså, jeg gør alt, hvad I beder mig om, og jeg søger efter en bolig, men det er simpelthen ikke let at finde i Odense, for jeg vil fandme ikke bo her i den her kommune mere. Brian, nu hørte jeg dig sige, at du måske var interesseret i noget på landet. Nu siger du, at du helst vil finde noget her i byen i Odense, men du har svært ved at finde noget, der er stort nok. Kunne du eventuelt søge som et eller andet ude på landet? Hvad er det med den nuværende bolig, der ikke er godt nok? Jamen, ved du hvad, det trækker, og dørene er ikke tætte, og gulvet ser herrens ud, og bruseren virker heller ikke, og soveværelset er HT. Altså, der er mange udfordringer. Ja, men det er jo et boligselskab, du bor i, så du er nødt til at tage kontakten, måske sammen med din hjemmevejleder. Ja, men jeg har prøvet at tage kontakt til Civica, og de er bare nogle røvhuller, de er. Det kan jeg godt fortælle dig. Jette, har du haft mulighed for også at tage kontakten sammen med Brian til boligudlejningen? Nej, jeg var faktisk ikke klar over, at Brian selv har gjort det, fordi vi har talt om, at det skulle vi, at vi ville henvende os dernede for ligesom at sætte en dialog i gang omkring de her udfordringer, Brian har. Det lyder som en rigtig god idé, fordi de ting skal selvfølgelig være i orden, og hvis Brian ellers, synes du ellers, Brian, at altså den bolig du har, hvis nu de ting blev udbedret, hvordan er boligen så for dig? Er der plads til din skole? Der er ikke noget skur, det står bare udenfor. Det samme med mit værktøj. Men er det kvarter ude ved Koksgade? Jo, det er ved rækkehus. Men, jeg er jo glad for at bo nede ved grunden, men der er ikke noget skur, og jeg kan jo ikke bare stille mit værktøj udenfor. Vel? Nej, men det kan ikke stå indenfor. Der har været en del tyveri. Ja, jeg mener, at nogle af boligerne derude har nogle skure. Kan det passe, at man mod egenbetaling kan der er plads til at bygge skure? Jeg vil ikke betale noget. Nej. Det er totalt dumt. Jeg vil have et hus, hvor jeg kan have min scooter, eller mine flere scooter, og så også lave nogle scooter for andre. Altså, jeg finder mig ikke i det der. Jeg gider det simpelthen ikke. Det går ud over min helbred. Jeg gider det ikke. Jamen, jeg kan godt høre, at du har det svært lige for tiden, Brian. Men muligheden for, at du kan finde det, du efterspørger, den er altså næsten ikke, altså den er jo ikke eksisterende, fordi vi har jo ikke mulighed for at give dig så meget til huslejehjælpen. Men I siger, at I vil hjælpe mig med alt. Ja. Og det gør I absolut ikke her. Nej, I er simpelthen nogle værre nogen, og jeg kan slet ikke stole på det. Vi prøver alt, hvad vi kan. Har du overvejet den mulighed, at du kan søge noget paragraf 34? Det er særlig hjælp til høje boligudgifter. Det kan du faktisk få, fordi du er alene. Så kan du måske søge lidt dyrere, end det du ellers måske havde mulighed for. For du har jo kun dine førtidspensioner, og så må du jo så, derudover kan du få boligtilskud, og så kan du få paragraf 34. Det kunne være, at vi skulle... Jamen jeg vil bare gerne have det hus. Jeg vil bare gerne have det hus i Odense her. Og jeg vil simpelthen ikke finde mig mere, hvis I ikke snart giver mig det hus. I får 14 dage, og hvis der ikke sker noget inden for de 14 dage... Jamen det ved du godt, jeg ikke kan love dig. Jamen så sker der noget, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg er så træt af det. Jeg har faktisk et forslag til dig nu. Er der mulighed for, at hvis du nu finder det der, har du bestemt sted allerede ude på landet, du har haft kig på, så vil du gerne vil have, hvor der er plads omkring dig. Og det skal ikke være sådan, at jeg tænker, at jeg skal ligge væk fra det hele. Det er ikke sådan på landet, jeg tænker. Men du har jo din scooter, så du stadig kan komme ind til byen. Ja, men jeg skal ikke ligge på landet. Det er altså for langt væk fra alting, og det gider jeg simpelthen ikke. Så lidt uden for Odense centrum. Brian kan godt lide at være social. Ja.
Det kan jeg godt forstå, men jeg har jo mine venner her i nærheden, ikke også? Og det er også derfor, jeg leder efter et hus i du det. nævnte bare selv noget ude på landet. Ja, lidt uden for byen, Ja, lidt men uden for byen. ikke så langt ude for byen. Nej, men nu kan man jo godt søge et stykke uden for Odense, lad os sige et par kilometer, så er det allerede meget landligt. Men så siger vi det.